Piloten klar. Giver du bare en lille gas. Hvad får jeg tilbage? Tryk lidt til højre, tryk lidt til højre på binden, lidt til højre. Sådan. Tryk lidt til højre på binden. Stille og roligt. Lidt til højre på binden, lidt til højre. Lidt til... Nej. Tryk. Så stille og roligt, stille og roligt. Tag gassen lidt af, ja, så gassen lidt af. Tryk til højre på binden, højre. Tryk. Nej! Jeg spurgte dig, om du har en pind med. Men det gik rimelig godt sådan tæt. Ja, det går. Du har fuldstændig styr på. Ja, lidt sådan. Her ser vi så Kamals første landing. Tjek den lidt, så den kommer nedad. Det var godt, vi tabte vingerne. Nej, vingerne røg af, mand. Nej, de kan sætte på igen. Ingen problemer. Okay. Hvad så? Jamen, kan du ikke bare... Kan du droppe den lige stille ned her? Jeg kaster lige sådan her. Okay? Ja. Okay, så kaster jeg lige mig selv sådan der. Okay, kom. Kommer jeg ned? Samme måde du kommer op. Bare om en rækkefølge. Nej, ikke foden. Ikke foden. Skal vi have bestilt en ny flyver? Skal vi have bestilt en ny flyver, eller hvad? Hvis vi kigger lige her, hvad der er sket. Der er simpelthen sket det, at grundet vores gode tapning af vingekanterne, så overlever det. Så hvor lader du så kontrollen, den ligger lige der, ja. Nå, jamen, stopper lige.